var jo egentlig en kamp, vi ret beset også skulle have lukket. I stedet for, at det blev 1-1, så skulle det have været 2-0. Thomas Berg, generalprøven, inden det går løs på næste fredag, hvad så du i dag, og hvad tænker du om kampen? Jamen, jeg så en lidt lunken start. Første kvarters tid, 20 minutter. Vi ved jo godt, når man møder første divisionshold, så er de på tæerne, fordi de ved godt, de skal være på tæerne, når de møder et Superliga-hold. Det kunne jeg se til at starte med, der var vi lidt for langt fra dem, og lidt for langsom i både tanker og handling, så... Så det der kom til at ske, det var jo, at vi skulle bruge et kvarter tid, 20 minutter på at komme ordentligt ind i kampen, og så var der stadigvæk for lidt action i deres felt, især i første halvleg. Jeg synes egentlig, vi spiller en kamp rent defensiv, som gjorde, at man godt kunne have spillet til 0. Fredericia har ikke super mange chancer, og de udnytter selvfølgelig flot den skudchance, de får i anden halvleg. Og jeg synes også, at vores spil i anden halvleg blev endnu mere kompetent, med endnu større intensitet. Det gav nogle erobringer lidt højere, det gav noget spil, der gjorde, at vi kom til både indlæg og til halve, og også par store chancer. Det var jo egentlig en kamp, vi ret beset også skulle have lukket. I stedet for, at det blev 1-1, så skulle det have været 2-0. Så går det løs på fredag. Hvor står vi henne inden fredagskampen i Herning? Jamen, det bliver en helt anden modstander. En kompetent offensiv, hvor at vi både individuelt og kollektiv skal være på tæerne. Og vi kan jo godt konstatere lidt med det midterforsvar, vi har nu her. Graves, der gik ud i pausen, vi lige pludselig stod med Bjørn og Lauritsen, som jeg rent faktisk synes gjorde det fint. Så er det selvfølgelig der, vi har fokus, at vi kan holde sammen. Så jeg tror, vi står ok, og så alligevel så ved man jo ikke, før vi kommer i gang. Fordi det bliver en anden kaliber, end det, vi har været op imod her i træningskampene. Ja, det er midterforsvar, det er jo det, mange snakker om, at der skal en ny stopper ind, og nu er der så også Hugo er lidt småskadet, og Graves går ud. Hvor stiller det os ind på den position? Jamen, jeg synes jo, vi fik set, at vi i hvert fald både har på unge, der står helt udenfor. Jeg synes, det er for tidligt at bringe dem ind i forhold til det her nu, så hvis vi skulle komme dertil, jamen, så kunne vi også se, at Bjørn også godt kunne spille der. Ellers så håber jeg på, når vi træner igen i næste uge, at Graves er helt sikkert på banen igen, Hugo er på banen, og så kan det jo også være, at vi har fået hentet en ny ind.